Hej med jer. Hvad laver I her? Nå, det er lige meget. Jeg kunne faktisk godt bruge jeres hjælp til noget. Jeg synes, at der bliver smidt alt for mange pantflasker ud. Og det her med pantflasker er jo et kæmpe stort problem. Og jeg skal løse det. Jeg har bare ikke nogen idéer, og jeg ved ikke, hvordan jeg skal gøre det. Jeg tror, jeg faktisk har en løsning. Hej. Hej, jeg er nudging-ekspert. Jeg er Emma. Hvad var det, du lige kaldte? Jeg sagde nudging. Ved du, hvad det er? Det siger mig ikke rigtigt noget. Nej, okay. Jeg kan fortælle dig lidt om det så. Ja. Nudging er, når man giver folk et lille puff mod den rigtige retning. Man følger deres gode intention om at gøre det rigtige. Man ændrer på deres omgivelser, uden de helt lægger mærke til det. Man skal ikke fortælle dem, hvad der er forkert, hvad problemet er, hvad man ikke skal gøre. Men hjælp dem, så de bliver et godt menneske. Se, her har vi et godt eksempel på et nudge. Kender du den? Altså, jeg kender skraldespanden, men jeg ved ikke rigtig, hvorfor det kaldes nudging. Ja, men det er jo fordi, at folk har lagt mærke til, at mennesker bare smed skrald over det hele. Ja. Tænk, hvordan kan det være? Måske kan de ikke se skraldespandene. Der er så nogen, der har valgt at give den en meget pangfarve. Ja, den her grønne. Ja, og det resulterer faktisk i, at der blev smidt op til 70% mere skrald ud. Hold da op. På grund af den her. Det er lille det der nudging, det lyder sgu smart. Skal vi ikke komme i gang? Jo, det gør det nu. Nu er jeg rykket ind på Gasværksværens skole, hvor problemet med pandeflasker er. Jeg har lavet nogle undersøgelser, som I kan se lige her. Og ud fra de undersøgelser har jeg lavet 2 spørgeundersøgelser, som I kan se her og her. Og de her spørgeundersøgelser, de medfører til min idé. Never say never. Det er en See, I never thought that I could walk through fire. I never thought that I could take the burn. Nu har jeg været igennem en rigtig lang proces om, hvad nudging er, og det håber jeg også, I har. Og I har lært rigtig meget, ligesom mig. Og det her er så vores færdige resultat af vores nudging-projekt. Ja. Wow, og det er, hvad I er kommet frem til. Det er det. Hvad har I så fundet ud af, om der er hjulpet? Ja, for i onsdags talte jeg på Gasværksværens anden sal, at der blev smidt hele 9 pandeflasker ud i de normale skraldespanden. Om torsdagen blev der kun smidt 1 ud, og der lander 12 i vores maskine. Det ligner en pantemaskine, hvilket gør det lidt sjovere at smide skraldet ud. Og så tiltrækker den folk med alle de her farver. Og det er jo ikke noget problem, fordi det skal jo genbruges, så det er jo ligegyldigt, hvem der får pandeflaskerne. Så de unge kan bare hive ud og tage panten og pante den. Nu Har I så haft et overemne under processen? Ja, vores overemne det er at gøre hele miljøet bedre, og så det vi har prøvet med vores pantsmaskine, skraldespand og på Gasværksværens anden sal. Hvilken effekt har det på miljøet, når man panter? Altså det har en rigtig, rigtig stor effekt. Jeg har faktisk et rigtig godt eksempel, og det er, når du panter en flaske, så sparer du den energi, som en computer vil have, hvis den kører de 8 timer. Og hvis du panter 500 flasker, så sparer du den energi, og så kunne et tv køre i et 1,5 år. Jamen, Tak for hjælpen. Jamen Det er rigtig selv godt tak. at have dig med i programmet her. ja, i lige måde da. Hej.